Vi er Yoga i Skole. Jeg hedder Hanne. Og jeg hedder Vivi. Vi er et underviserfirma og faktisk også et forlag. Vi har skrevet 2 bøger, Yoga i Skolen og Yoga i Daginstitutionen. Og med udgangspunkt i dem, tager vi ud og underviser lærere og pædagoger. Vores målgruppe? Det er dagplejere, vuggestuer, børnehaver, skoler, både indskoling, mellemtrin og udskoling. I daginstitutionen, dagplejen, der kan vi byde ind med yoga som et element, der kan skabe en markant roligere hverdag, både for børn og voksne. Yoga er leg og bevægelse med mening. De kan skrue på børnenes energiknapper, få energien op og ikke mindst få energien ned. Særlig gode i overgangen fra måske samling til, at man skal ud på legepladsen. Hvordan skaber man en rolig overgang? Det kan yoga være rigtig nyttigt til. Og i skolen, der bruger vi det også meget som fagfaglig støtte, hvor vi leger yoga, mens vi arbejder med fag og nye emner. Og så er det jo også helt oplagt at bruge det til bevægelse, så vi kan få noget bevægelse ind i undervisningen. Vi glæder os til det her samarbejde med ATIP. Det bliver fantastisk at være en del af den her portal, hvor alle brænder for at skabe bevægelse og læring